kommer ikke nogen ud af den røg fra den side, var. Det er et godt hul der. Skal blande os i det der, mens de... Jeg ser en. Jeg tager et skud, hvis han står stille. Stik sydvest. Yes. Op på bakken. Fik hans body. Nice. En tilbage, Tom. Godt, og de